Forfra. Dem du er bare ikke. Hvad? Lad os gå. Skal vi gå helt forfra? Ja. Ja, vi kører en rundt gang. En rundt gang. Altså. Det er, hvad var vi fandt ud af sidst? At der var lige tromme, og så kørte den der i... Den sidste fjerde, vi kørte du på den langsomme. Var det ikke sådan, det var? Prøv igen. Og så gæk, så gør jeg det. Ja, jeg ved. Tror jeg. Så det er tre gange, du slår hurtigt. Ja. Eller fire, ikke? Ja, de sidste to, dem kører ja. Bye.
En halv hvad? En tone? Så har vi sat den en hel tone. En hel tone? Nej, vent lige lidt. I C? Thank you.
Prøv igen. Kort. En gang til. Yeah.